Det bedste tip til din brysttræning. Når du laver din brystpres, så tænk på at presse brystet op imod loftet for at skabe et naturligt svaj i ryggen. Når jeg ligger mig i min brystpres, sørger jeg for at presse brystet op imod loftet og holde det naturlige svaj. Når vi kommer til vores 6., 7., 8. gentagelse, så kan vi godt nogle gange have en tendens til at flade lidt ud og lade skuldrene komme frem. Hvilket ikke er noget galt i, vi skal bare sørge for, at når vi sænker vægten igen, at vi presser brystet op imod loftet, således at når vi er i bunden, er det brystet vi strækker, og ikke vores skuldre. Så altid under en brystpres, sørg for at brystet skydes fremad. Like og følg.